Er det parkeringsbroms med trykknap? Ja, det är bara den här knappen där. Okej. Samme knap. Er det starter man, og så trykker man på bremsen bagefter? Etterpå. Ja, Kasper. Om vi har med. Hvad motor er det i den modellen her? Det är en L850 heter den. 220 hästar eller vad. Okay. Er det V6'eren eller? Nej, det er 4-cylindret. Det är en 4-cylinder. Ja. 2,3. Förlåt? 2,3 liter. 2,3 är det väl på den, ja. Ja. Men den lille motor, jeg har læst, der kommer en 1,6, der har en 100. Den kommer också. Ja. Men du skriver under på, den kommer. Så vil jeg købe en hver år de næste 10 år. Jaha, ja. Okej. Jeg holder på med Saab-biler i Danmark. Jeg har en lille garage, Ja, vad härligt. som jeg har haft i 35 år, hvor jeg kun jobber med Saab. Ja, vad bra. Og køber og sælger og demontering af biler. Jaha. Så jeg ville gerne, at de næste 10 år, som jeg skal holde, at jeg kunne blive ved med at jobbe med Saab. Ja. Og også nye at sælge. Ja, jag hoppas det. Jag hoppas det också. Ja. Vi har ju det här systemet också. Det är lite dåligt, det är så mycket snö på vägarna. Ja. Men vi har sån här körfältsbevakning. Så vi kan se någon väg här. Sådan en... Nå, sådan noget... Hur virker det? Det sitter ju en kamera här då. Så. Ja. Så känner av vägsträcken här. Man kan se om det är lite så mycket snö på vägen där. Oj. Vi kørte 14.000 i den. 14.000 kilometer i den. Har de kørt? Ja. 614. Har du været ude og ligge og prøvekørt den? Har du prøvekørt? Nej, den här har jag inte kört så långt faktiskt. Okay. Ja, det har jag inte gjort. Kan man få lov til at købe sådan en bil, når I er færdige med den? Nej. Nej, det bliver skrottet. Den blir skrot, ja. När vi kör in den, vi krockar den på slutet där. Så det... Hvis fabrikken lukker, så vil jeg gerne købe en anyway. Jaha, okej. Det er de blå vejr kommer. Ja. Kom. Ser ni hastighetsmätaren i fönstret eller? Ja, man skal helt herover. Jeg tager den lige. Ja. Se hastighedsmåleren der i forruden. Kan vi zoome her? I fönstret? Ja. I forvinduet. Der står det. Head up display. Du skal sidde helt foran. Du skal sidde foran ved køresiden. Ja. For at kunne se det. Har du taget billedet? Ja. Jamen, den filmer. Nå, godt. Ja, okay. Ja. Nej, man kan se det heroppe. Har du filmet kamera, det kan filme det? Nej, jamen, jeg har filmet det. Men det kan jeg godt filme det? Ja. Så kører vi 117. Ja, när kom ni hit då? Vi kom i torsdags, fordi jeg var ude og købe dele forskellige steder her. Så, hör du det? Ja. Nå, det er jo fordi, hun kørte forstærker, så der... Nej. Nej, du forlod vejbanen. Ja. För långt ut där. Ja. Det är jättesmart. Ifall man somnar. Ja. Vet du. Det er mycket bra længere nordpå i Sverige, når de har sommer. Der er det jo lyst til døgnet rundt. Så falder de i søvn bag rattet. Men det är nye hjulen ni har satt på. Alltså de gamla fälgarna från den gamla Saab 9-3 och 9-5, de passar inte på längre. Nej. Det gör de tyvärr inte. Nej. Men den har inte 4-hjulsdrift, har den? Inte den här. Nej. Og det er GPS i midten, den siger, den er 70 km i timen her. Ja, det är den kameran här som... Nå, den så skiltet. Den läser av skyltarna. Okay. Shit. Viser den ned på skærmen? Ja, den viser lige på skærmen, at der lige stod 70. Og der igen 70. Nu kommer den nok igen med en eller anden varning. Ja, varning 70 km i timen. Ja. Okay.
Det er smart. Ja. Så er ingen grund til at have GPS. Det er måske en... Nej, det her er jo ingen GPS. Nej, det er ingen GPS, ja. Nej. Ja, det er den lille udgave med en udstyr i cockpit. Der findes mere udstyr at købe til den her. Ja, det er det. Det her, det er standard. Det här är den billigare. Ja. Ja. Men vi så en ved fabrikken, sårfabrikken, Jaha, den nye 95. okej. Men den har den der, alt det her plast på sig og sådan. Ja, det kanske är. Men der ligger så meget sne på vejen. Är det okej eller? Ja, det er mygge her. Super. Det er 10 gange så mygge, som vi har hoppet på. Jaha. Ja. Så de næste år kommer vi ind til fruen, så hun spørger, hvad har I oplevet i Sverige, så jeg er ikke interessant mere. Hvor var I så her med hastigheden der i Du skal fruen? helt over og sidde i den her side for at kunne se det, oppe i forruden. Altså nede for neden eller for? Nej, lige inde midt i synsfeltet. Hvis du kigger her, så kan du også se det grønne der. Kan du se den grønne der i forruden? Ja, ja. 54, 56, 58. Ja. Hvorhen? Det er head-up display, du skal helt herover til. Ja. Føreren. Øj. Ja, det er meget dårligt. Ja, det er smart. Jeg kan se. Hvor er den hen i højden? Ja, midt i forruden. Nej, det kan jeg se. Lige så føreren kigger på den. Det er ikke sådan en grøn skilt, der er i forrådet, som ting her er Det er digitalt. Mozart fra Uve. Du har været op med... Du kommer til at trykke vinduet. Sådan. Men fønsteret er mycket fint. Udefra der ser fønsteret mycket lidt ud. Ja, det Den ser gangster ud. Jeg synes, den er virkelig gangsterfed. Altså, mycket cool. Men herindefra der er det vældig bra. Ja, det er jo også Saab, der har udviklet det. Eller? Jamen, det er jo designet med head-up display. Ja. Jeg tror egentlig, de har vildt i mange år. Nå. Det är olika. Hvad er det for Det här noget? är färskt. Hvad er det for noget, du har der? Medelhastighet och bränsleförbrukning. Räckvidd, hur långt man har kvar då att köra på tanken. Og det er... Hur långt man har kört, trippmätare och hastighetsmätare igen. Og det er jo nok... Og der er 2 hastighedsmeter på den. Ja, det blir... Ja, det kan man säga Ja, fordi faktiskt. du har den inde bagved, det er også Ja, du har den hastighedsmeter. där ute också. Ja. Och där fram, det är 3. Så vi skifte lidt med dem, sådan hvis man bliver træt af den ene. Er der også sådan en black panel på den her? Ja, det bruger man ikke til. Oh. Night panel. Ja, nej, panel. Ja. Prøv at activate night panel. Lige sådan. Virker det? Ah, okay. Virker Och släcka allt. Ja, det fungerer. Ja, men det er jo ikke en færdig bil, det her. Nej. Det kunne ske, det ikke... Ja, altså til. Vældig bra. Det er godt nok. Og snygger og dørhåndtag også. Ja. Med læder. Hvad er det for noget? Ja. Men folk her i Trollhättan, det er vanligt at se en Saab i spionforklædning. Ja, Ja. de är ganska vana vid det. Okay. Det är de. Det är många som jobbar på Saab eller har släktingar som är där. Ja. Har du någon snö i Danmark, Dalle? Ja. Ja, okej. Lige så mygge som her. Ja. Velkommen til at køre ned og kigge efter. Vi åker gerne med. Og viser vejen. Det är vintersemester i Danmark. Men i Danmark forstår folk ikke at køre i snø. De gör inte det. Nej, de er, nej, verden går under. Vi køber ikke det rigtige dæk. Nej, det är väl så. Ja. Men det er mycket smart i Danmark at have brede 18-tommer fælger Ja. med sommerdæk På en Golf. Om på en vinteren. Golf om vinteren. Den er... Men hvorhen har I kørt i verden i den her? Er det endast i Sverige eller? Nej, vi har ju Finland. i Finland har vi kört och USA. Och går det ett antal bilar nu. Ja. Vi
kör vi långmilssamling kan man säga. Ja. Så det pågår ganska mycket. Det her soltag her, hvordan fungerer det? Altså, det er... Lukker det? Kan det lukke helt op, eller? Hvordan? Ja. Och det här. Ja, okay. Håller sådan. Det, Okay. Så er den lap, eller? Ja. Er det standard på alle modeller? Nej, det är ett tillval. Okay. Okay. Ja, ja. Nå, vil han gerne have en gul? Ja, det går. Okay. Hvad har vi her? hvad var det, du lovede ham, Erik? Wienerbrød, eller? Han kommer tit. Du kommer bare til Thisted for vin. Nej. Erik, vi har den ene kage tilbage. Den henter jeg hen i Dennis'. Så. Ja. Hvad? Ja. Du skal ikke tro, at vi lover ham noget, og så har ikke fået det. Nej. Ja, det var godt nok en fin tur, du lige kan. Ja, tak så mycket. Vad tycker ni om ljudet? Der er ingen lyd. Vældig Der er bra. ingen lyd. Vældig bra. Det er Tyster. imponerende. Jeg har en gammel Saab 900 år. Det er lidt mindre ly herinde. Lyd. Ja. Ja, det var bra här då. Ja. Bilen er i från 86, min gamle Saab. Den här är inte ute heller. Ja, jeg har 3 tommer rust for fast udstødning. Hvor mange år har du kørt som testkører? Nej, jag testar ju inte. Okay. Jag är program manager på den här bilen. Okay. Så det finns andra folk som kör bättre. Du har gjort et mycket bra job. Ja, jag hoppas det. Jag har jobbat många år med den. Så. Ja. Hvor mange år har den været klar til produktion, eller undervejs? Oj. Ja, stort spørgsmål. Ja, det vet jag inte riktigt. Vi ska ju vara färdiga nu i vår här. Ja. Vi bygger säljbara bilar i stort sett. Och de är körbara, säljbara i stort sett. Nu då, så vi skulle kunna starta. Men vi är inte riktigt färdiga med företagets framtid då kan man säga. Nej. Der vil vi til jubilæum i 2007. Der tykker jeg, man prøvede om, at der vil komme en lille model også. Ja. Jobber man på det stadigvæk? Det finns på vår önskelista. Ja. Det gör det. Men det er inte så produceret nogle stykker endnu. Nej, det är det inte. Inte pengar. Nej, vi måste hitta en rätt plattform också, rätt arkitektur för den. Ja. Men det står högt på vår lista, det gör det. Ja. Så det är inte omöjligt. Mange tak for turen. Ja, tack själv. Det var jättetrevligt att visa runt det. Ja. Tak. Ja, vi går så länge. Ja. Du får lige kameraet. Værsgo. Hey. Tak. Tag lige film.